E o que que come more, né? O que aí? Ai, que caminhando. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. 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 Come here, stick safe with that demon here. Hey. Mit Pipi auskack. Schlosch. Ich sehe, wie wir das Schlosch hier hin. Har du fået nok af miraklet? Man må altså ikke komme ind og tisse, nu har I lige været ude. Søndag. I dag der får vi gæster. And a little fast and pushing it. Yeah, Oscar.
skal hende der, den lille, bare have. Hun skal ikke komme her, hun bestemmer.